Velkommen til Skov. Her hos os der arbejder vi med at sikre klima for dyr. Og det er til kyllinger, og det er til svin. Og det udstyr, vi laver her i fabrikken, det er primært vores sensorprodukter, som kan måle og styre klimaet inde i staldene. Mit navn det er Børge Munk Larsen, og jeg er produktionschef her hos Skov. Vi blev inspireret til et kursus, vi var på hos Teknologisk, til at få lavet sådan en automationstjek. Vi ville gerne have hjælp til at ligesom vælge til på automationspaletten. Vi havde nogle idéer, som vi var usikre på, om de gav den rigtige tilbagebetaling. Jamen, Teknologisk Institut har jo leveret et professionelt arbejde, sender en professionel automationserfaren person ud, som har den ballast og den tyngde, der skal til, og har leveret et velgennemarbejdet dokument, som vi kan bruge i vores begrundelse for automation her hos Skov. Så grunden til, at vi er så grundige omkring at lave analyse, før vi går i gang, jamen altså, vi får ikke pengene serveret, vi skal op og argumentere. Vi skal også have nogle gode partnere, som kunne hjælpe os med at selektere i det her vildnæs. Jamen det vigtigste er at have haft en professionel partner, der har været uvildig. Det vil sige, at man ikke havde et produkt, man skulle sælge. Man skulle bare ud og hjælpe kunden med at se, hvordan kan vi bedst muligt få løst de her opgaver, eller hvad er det, der giver mest mening. Det bedste resultat var jo, at vi allerede har implementeret to af de løsninger her. Og de står og kører, to robotter står og kører her i produktionen nu, her hos Skov.